Nu i denne her dejlige vintertid, så er vi jo alle sammen glade for at have nogle gode varme trøjer på, og de bliver jo brugt flittigt. Men det kan opstå, at vi får et lidt nullert udseende, når det er, at vi bruger vores trøjer rigtig meget. Og der har vi en god løsning på, hvordan I får trøjerne fine igen. Denne her, det er en cleaner. Og det er en fnugbørste. Her er en helt almindelig fnugbørste, så man kan tage det løse fnuller med. Men her i den anden ende er der mulighed for at sætte forskellige mundstykker på. Der er tre mundstykker. Og de tre mundstykker, de har nummer herinde under 1, 2 og 3. Og det er simpelthen fordi sådan noget nuller, det er ikke ens. Afhængig af hvilken trøje man har fat i, eller en jakke eller nederdel, altså i faststof også. Så der er simpelthen tre forskellige udformninger til, hvor groft nulleret nu er. Og man monterer mundstykket herpå ved at simpelthen lige at klikke den fast, den bliver trykket ned på. Her har jeg valgt den grove, og den der er her, er jo en grov strik, og det er uld. Og det er simpelthen bare at tage den her på og lægge, og så trækker vi simpelthen nullet af, så vi får en flot overflade. De her grove, se her, der er god fangst her. De her grove tænder sørger for, at vi kun får fat i nullermændene, men ikke i selve strikket, så det bliver super flot efterfølgende. Sådan der. Og så kan man lige efterfølgende bruge velurbørsten sådan lige til at tage det sidste. Men på den måde får man et rigtig fint udseende. Og det er så, hvis vi går over til her, er det en meget finere strik og finere nuller. Jamen så går vi i, jeg tror vi prøver toeren til denne her. Og måden, nu skal jeg lige vise jer, hvordan jeg tager mundstykket af. Den lille sorte her skubber jeg frem, og så falder mundstykket simpelthen af på den måde. Så den er meget nem at skifte rundt. Og trøjen skal helst ligge på et fladt underlag. Måske et strygebræt, når man, og så har man godt fat med den ene hånd her, og så kører man så den her lige så lidt henover, og den tager med det samme de overskydende nullermænd, uden at gå ned og ødelægge strikken. Så bliver det igen fint og glat. Og som sagt, tre forskellige mundstykker. Jeg har her en fin silke, som lige har fået sådan lige anelsen af lidt nuller. En silkestrik. Så jeg skifter igen lige ved at trykke på den sorte. Bum, så falder mundstykket af. Og nu sætter jeg så træerne på, som er til fine overflader. Det vil også kunne være altså skjorter og sådan, som lige har fået antydning af lidt nuller. Og man kan også måske kan høre lyden, at den her har slet ikke så hårdt fat og slet ikke så voldsomt med materialet som de andre. Og igen har man muligheden for lige at børste efter med velurbørsten her. Og alt er jo så at køre modsat for at rense på velurbørsten. Og det samme her, de er meget nemme at få fnullet af mundstykkerne. Og kan vi nemt skifte over til hinanden. Så lad være med at gå amok over, at du har en trøje, der fnuller. Det kan ikke undgås, selvom man strikker i super gode garner, at slid vil give lidt peeling. Så har I muligheden for at få dem flotte igen med denne her cleaner.